Du har boet siden 74? Ja. Hvordan har du oplevet det her egen håndværker? Det er kun sige godt om. Det er kommet, når der er blevet kaldt på den. Så det er der ikke det store problem i. At de samtidig skal sparkes lidt til, det er sådan helt andet. Men altså, i det store hele, så kører det bare på skinner. Hvis du nu skulle sammenligne med, at man ikke havde egen håndværker, kunne du komme med et eksempel? Ja, det kan jeg godt, fordi udefra kommende håndværkere, de kender jo ikke vores installationer. Så de skal jo bruge ekstra tid på at finde ud af, hvor er nu lige, vi finder den blandesløjfe der er stoppet, ikke? Hvor hører den til hen, og så videre, og så videre. Vi har 5 stykker blandesløjfer her, en i hver opgang, og den ene er nede i varmekælderen, ikke? Og hvor kommer jeg nu hvordan kommer jeg derind? Hvor er nøgler hen, og så videre, og så videre. Så set fra den side, så er det bare godt at have vores egen. De har jo lige i løbet af en halv time, og en time efter, så kører de igen. Så er de i orden. Nu står I i en lejlighed, der skal totalt renoveres. Ja. Det er også noget, man gør i... Det kan godt boliggruppen også, ja. Der har vi haft dårlige erfaringer med at bruge eksterne håndværkere, i særdeleshed malere, hvor det hele er kørt i sænk, ikke? Og ikke var gjort efter forskrifterne, og så videre, og så videre. Og det er så kun en ekstra udgift bagefter.